Hvad så? Ja, nu fik vi lige en lille ny ting i posten i dag. Og hvad er det så? Ja, spændende. Det er et produkt, der kommer meget fint pakket ind. Sådan her ser det ud. Fra et firma, der hedder Bragi. Og produktet hedder Dash. The Dash. Det er sådan en af de her crowdfunding-produkter, som jeg er der er gået et halvt eller et helt år snart, klikkede ja til og investerede $10 eller et eller andet, hvad man nu gør. Og i dag langt om længe kom det som posten, og man pakker ud, og det er vældig, vældig fint lavet med sådan en rigtig fin pakke her med alle verdens ting og sager. Det er faktisk lavet ret sjovt og ret flot. Hvad er det så? Det er et par in-earphones. Altså et par høretelefoner, men til in-ear-brug. Og det revolutionerende ved dem er, at der ikke nogen ledninger, det er set før. Det er Bluetooth. De er ret små, og så er de tilpasset et øre. Og det lyder jo mærkeligt, fordi folks ører er ikke forskellige. Åbenbart ikke. Der findes 3 sleeves med, der følger med i et small, medium, large. Og jeg har sat large på, fordi jeg har nogle kæmpe ører. Eller også er det bare fordi, at jeg godt kan lide, at det slutter tæt ind i øret, når man skal høre noget. De har jo også det her med at kill noise, altså det her med at lukke lyden ude, så man kun hører musikken, og man kan ikke høre folk, der står og taler ved siden af. Det kan man så til og fra i den app, der selvfølgelig følger med. Lige prøve at vise tæt på, hvor små de egentlig er. Så sådan her ud, og går i øret sådan her, meget, meget nemt og hurtigt. Og som man kan se, så sidder de ret godt. Jeg kan simpelthen ikke ryste nu, uanset hvor meget jeg ryster på mit hoved. Og på afstand, og man ser jo sådan her, så kan man jo nærmest ikke se, at der sidder noget i. Og sætter man den anden i, så begynder det allerede at lukke lyden ud udefra. Så nu lyder min stemme meget mærkelig, når jeg taler selv. Jeg har hørt den selv nu. Der kommer et lille bling ind i øret. Jeg piller lige den her ud igen, så jeg kan høre mig selv ordentligt. Der kommer en lille bling ind i øret, når man sætter nummer 2 i, og så starter den sådan en menu op, der siger, velkommen, du har de muligheder, vil du det og det. Og man kan connecte den til sin telefon, til den tilhørende app selvfølgelig. Alt sammen godt indtil videre. Så er spørgsmålet så, hvad så? Hvordan er produktet? For det første, der er flere gode sider ved det selvfølgelig. Det er klart, at folk, der dyrker motion, idræt, ude i det fri og alt det her, jamen, man kan have sådan et par på, uden der noget tråd, og uden noget, der hænger og dingler nogle steder, og de bliver siddende, mens man løber eller cykler, hvad man gør. Det er thumbs up. Stor thumbs up. Der er 2 minuser lige i første omgang, som jeg kan se det. En alvorlig og en ikke så alvorlig. Den ikke så alvorlige, det er prisen. Det koster 300-2400 kroner. Er det meget? Ja, alt er jo relativt, når det handler om pris. Jeg har også sådan et par Parakeet her, der koster nogenlunde det samme. Men selvfølgelig er noget større apparat, også trådløst godt nok. Men så kommer vi så til det næste lille men. Og det er jo kvaliteten af lyden. Det er jo det, man formentlig køber høretelefoner for også. Og det her, det er kreds. Der er fantastisk lyd i de her. Nu er det ikke en præsentation af de her Parakeet høretelefoner. Men der er fantastisk lyd i. Og så kan I godt gætte, hvor vi så er på vej hen. Dem her, der er monsterdårlig lyd i. Altså det er min holdning, og det kan godt være, der er andre, der har en anden. Og det er jo derfor, jeg laver den her. Der er ingen bas i. Og der er ikke nogen bund i lyden. Det er en flad lyd, det er en kedelig lyd, og det er en meget, meget lav lyd. Fordi der er jo kommet det her i EU om, at man ikke må skrue højere op med et eller andet, og jeg tror også, at Apple har været inde over med et eller andet. Jeg har ikke sat mig ind i det, men i hvert fald et eller andet med, at der er et niveau for, hvor højt man må skrue noget op, for ikke at høre skader og sagsanlæg, og jeg skal komme efter dig. Så derfor så er der jo sådan nogle grænser for sådan noget her, og når du skruer den her helt op ind i appen, og helt op på høretelefonerne, og hvor man ellers skal skrue helt op hen, jamen så er det bare ikke højt nok. Altså så er det, jeg vil sige, en mellemlyd, hvor jeg vil skrue i hvert fald en halv eller en hel gang højere op endnu, hvis jeg kunne selv få lov at bestemme. Så det synes jeg er et kæmpe minus, og specielt det her med, at der mangler i den grad bas og bund i det her. Det er jo ikke sjovt at gå og høre på musik, hvor der kun er mellemtoner diskant, altså de høje toner i spektret. Det synes jeg er dybt ærgerligt, når man giver 2400 kroner for et par... Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt, ikke? Den der, det gamle ordsprog. Det der er så meget... Altså, der er selvfølgelig
Det er jo lidt mere nuanceret end bare det, fordi selvfølgelig er lyden vigtig, og det er også, så er det sagt. Men der er også andre ting. Blandt andet det her med formfaktoren, at de faktisk sidder fast, når man sætter dem i. Altså jeg har prøvet så mange, hvor de drætter ud, eller der er en ledning, eller der forbinder dem bagpå, eller et eller andet, og lige pludselig så er de ude. Og også de fleste andre, jeg har prøvet, holder ikke lyd udefra ret godt ude. Det gør Parakeet faktisk også. Men den har den her problem, at der jo ikke løber dem her for eksempel. Og der er mange ting, man ikke kan lave med dem her på. Men til gengæld er lyden uovertruffen, så det her med, det er svært at få begge dele. Det vil sige, at den her Bragi, der har tænkt over tingene, lige ude på nær lyden, så er der tænkt over formfaktoren, og der er tænkt over tingene. Blandt andet så får man dem leveret i den her lille, fine kasse, hvor når de ligger deri, så lader de. Det lyder underligt, men det er fordi, den lille boks, de ligger i, den lader sig selv op. Og når den er ladet op, så er der faktisk, skriver de til en 4-5 opladninger undervejs. Så det vil sige, hvis man er ude at rejse eller et eller andet sted hen, så kan man høre de her timer, der nu er. Jeg tror, de skal 5 timer, det ved jeg ikke, om det passer. Og når man så er færdig, kan man lægge dem ned. Så lader de op igen, og det skulle de altså gøre en 4-5 gange på den her opladning, der ligger i det her batteri, der ligger i den her opbevaringskasse. Udover det er der så sådan en fin etui med, som når man, tingene er lækre, altså det er super lækkert at komme det der i, det er sådan få i hose, hånd i handske her, ikke når man kommer der i, det passer lækkert sammen. Der er sådan en rigtig smal revne i metallet, som er metal, den her beholder, hvor man så kan se, de ligger sådan og pulserer med den farve, der nu indikerer, hvor meget strøm der er på. Blå er der fuld strøm, grøn er der lidt mindre strøm, orange, så er det ved at knibe, og rød, så er de ved at være tomme. Og den kan man så se igen, den her stribe, der er der, den sprække, der er i det metal her, der blinker de, eller står de sådan og pulserer blå lige nu. Det ser sejt ud. Det må man give dem. Så altså alt i alt er det jo for og mod, men kunne jeg gøre det om igen, vil jeg ikke give 300-2400 kroner for et produkt, der har så dårlig lyd, som jeg synes, de har her. Så det var bare en lille forsmag til jer, der nu overvejer produktet. Så er det en lille anmeldelse af det, som set med mine øjne i hvert fald, og jeg synes ikke helt, det er pengene værd. Det synes jeg ikke. Men selvfølgelig har man stort behov for at løbe, cykle, lave fritidsaktivitet udenfor, og gerne vil have en eller anden form for lyd, måske ikke er så fanatisk omkring, at der skal være god bas og alt det her, jamen så er det et fint produkt. Men stadigvæk synes jeg måske 300-2400 kroner er meget i den sammenhæng. Det er op til jer. Men alt herfra lige nu, Bragi hed de, The Dash, køb dem eller lad være. De får mellem 2 og 3 stjerner ud af 5 herfra. Så vi ses.